Hej venner, jeg håber at I har haft en rigtig god dag indtil videre og har det godt alle sammen. I dag der skal jeg faktisk til at lave afghansk salsa, det hedder chutney eller chutney. Det er lidt forskelligt hvad folk de kalder det. Og til det der skal jeg faktisk bruge 2 tomater, 7 stykker hvidløg, et bundt koriander og en masse chili. Altså det er og selvfølgelig 100-150 ml eddike, lagereddike. Så det jeg gør, at jeg har vasket alle mine ingredienser. Så jeg hakker lige selvfølgelig mine ting her og kommer den ned i min mini hakker. Det er den jeg skal bruge. Og så bruger jeg den simpelthen til at mixe alle de her, og så får vi et virkelig lækker salsa ud af det. Den her salsa, den kan man faktisk bruge til at spise sammen med blandt andet bolognese og samosa. Det er virkelig lækkert. Hvis man kan lide stærke ting og sager, så er det her virkelig godt. Så yes. Så nu har jeg jo hakket mine koriander, mine hvidløg. Der skærer jeg lige enderne af. Og så kommer jeg dem faktisk helt ned i mini-hakkeren. Den kommer også deri. Og så hakker jeg mine tomater også. Ikke hakker, deler dem i de her sådan nogle små stykker, så det kommer ned. Alle de her ingredienser, de mixes ned i. Jeg fjerner ikke den der, det gør jeg ikke. Det er der nogen, der gør, det gør jeg ikke. Og yes. Så det bliver spændende at se, hvordan det her det kommer til at smage. Man kan også godt komme nogle grønne tomater i. Og man kan også komme mindre hvidløg i og mindre chili i. Det er sådan, hvor stærk man selv ønsker, at den skal være stærk, så kan man putte så mange mængder chili i. Jeg kan godt lide, at den er lidt stærk, så jeg kommer faktisk 2, 4, 6, 8, 10, 12 stykker chili i. Så dem mixer jeg lige i min mini-hakker. Og så kommer jeg tilbage og viser jer det færdige resultat. Jo mere den her chutney, den får lov til at stå og trække sig jo flere dage, jo bedre kommer den til at smage. Så hælder jeg selvfølgelig min eddike ned i. Fjerner lige de her. Sætter låg på. Så hakker jeg den lige selvfølgelig, så kommer jeg lige tilbage, hvis det nu sidder. Sådan. Jeg kommer selvfølgelig lige også 1 teske salt i det her. Og så hakker jeg den nu. Efter at jeg har mixet alle ingredienserne, så får vi sådan en lækker konsistens. Så det smager jeg lige for at se, hvor stærk den er blevet, også i forhold til salten. Den er stærk. Men som sagt, jo længere tid man sætter den her til at trække sig, jo bedre bliver smagen. Ja, den er stærk. Men det var så det for den her video, og så vil jeg sige tak fordi at I så med, og så må I have en rigtig god dag og have det rigtig godt af det samme. Hej hej.